Ja, men jeg står her og tænker lidt på vores to arrangementer, vi har haft her til morgen. Det første var et rigtig fint arrangement, hvor vi havde fokus på forskernes mulighed for at bruge borgernes sundhedsdata til forskning og til gavn for samfundet. Og det var en rigtig spændende debat, hvor man både fik perspektivet fra forskerens vinkel og også fra patientens og den etiske synsvinkel. Og der er selvfølgelig et dilemma omkring, at på den ene side så er der en stor videnskabelig værdi i at have adgang til alle data, og på den anden side er der hensynet til den enkelte persons integritet og ret til egne data. Det, jeg synes, der kom ud af debatten, det er, at der er rigtig meget at snakke om stadigvæk, men vi er også et rigtig godt stykke på vej i forhold til at nærme os hinanden og kunne skabe nogle retningslinjer, som kan sikre både borgerne og også forskerne og udviklingen i samfundet. Det, som også kom frem i den debat, det var, at vi kan nok ikke fuldstændig sikre, at der aldrig kommer brud på datasikkerheden, så den enkelte borgers data bliver tilgængelig for samfundet, pludselig hvis der er en forsker eller andre, som laver en fejl. Det vi kan gøre, det er, at vi kan uddanne rigtig dygtige forskere, og det kommer også frem i debatten, et behov for, at universitetet spiller en rolle, både for at uddanne fagligt dygtige forskere, men som også har den rette indstilling i forhold til etisk og moralsk omgang med de data, som man får adgang til i det tillidsforhold, der skal være mellem borgerne og forskerne. Den anden session, vi havde, havde karakter af et show, hvor vi formidlede forskning på meget højt internationalt niveau inden for infektionssygdomme til et meget interesseret og levende publikum. Professor Lars Østergaard lavede et fantastisk show, hvor han startede med at optræde i isolationsdragt og fik trukket en masse mennesker ud på skibet, som engagerede sig i en debat, som strakte sig lige fra HPV-vaccine som middel mod kræft til pestens historie på Bornholm, og også seksuel praksis og risikoen for at udvikle infektionssygdomme. Så alt i alt var det en rigtig god diskussion med mange forskellige vinkler, med stort engagement fra et meget bredt sammensat publikum. En rigtig god formiddag.